Men prøv lige at se her. Der er ikke noget her, der er fast. Der er ikke noget, der er stramt. Er det ikke genialt? Lige nu, der har jeg online medlemsgruppe live via Facebook og e-mail. Og mine kursister, de får hver 14. dag til tredje uge et nyt tema i klubben. Og et af de temaer, vi har arbejdet med, eller faktisk det tema, vi arbejder med lige nu, det er Ragland og Rundt bærestykke. Og i forbindelse med det, så spørger en af mine kursister mig, Mette, hun spørger til, når jeg strikker en nedfra af og op sweater, så synes jeg altid, når jeg så sætter ærmerne til, så strammer det helt vildt lige her, når jeg skal trække det rundt på pinden. Jeg kan faktisk næsten ikke trække det rundt. Har du et godt tip, Charlotte, til, hvordan at jeg ligesom kan gøre det her, uden at stramme for meget, altså at trække mine masker lange, og uden at det strammer sådan, så det er let at strikke. Og det har jeg jo selvfølgelig et tip til. Og det her, det blev filmet i onsdags live i gruppen i Facebook. Og jeg har klippet det ud. Vi havde meget andet undervisning også. Men det her, det er en lille del af undervisningen, og den har jeg klippet ud til dig, og den får du lov til at se. Og hvis du tænker, hvorfor er jeg ikke med i den der medlemsgruppe? Så må du simpelthen holde øje med, hvornår jeg slår medlemsgruppen op igen. Det gør jeg til efteråret, efter sommerferien. Altså en gang efter sommerferien, så åbner jeg op igen for sådan 12 uger. Jeg har 12 uger, 3 gange om året. Det er bare med at følge med. Om sommeren, der er der ikke noget, fordi der er der jo online sommerstrikkeskole. Så se med, se med. Så kommer vi til Mettes spørgsmål. Jeg har overhovedet ikke lukket noget af under ærmerne på dem her. Og nu har jeg selvfølgelig glemt at tage min maskemarkør med, så det. Nu skal vi rundt her, og så skal det hele sættes på pinden. For det var nemlig det, jeg ville vise. Det var. Sweet. At jeg ville. De første 3 masker her. Dem vil jeg lade hvile på en snor. Og nu har jeg glemt min maskeholder, for jeg vil bare have sat dem på en maskeholder, fordi det er så nemt. Så nu kommer de på en ny snor. Og det her, det er også noget, der tager lidt mere end et øjeblik at vise. Men det var for at vise, hvordan. Normalt så vil ens masker jo måske nok sidde på en pind. Men jeg har strikket nogle andre prøver, mens det her har hvilet. Sådan der. Man kan vælge at lukke maskerne under ærmet. Man kan vælge at lukke dem af. Eller man kan vælge at sy dem sammen senere og få en usynlig søm. Sådan der. Når jeg sætter i hvil på den snor, så slår jeg altid knude på min snor sådan her. Syp. Og så hænger de der. Det er så fint. Godt. Er der nogen, der kan huske, hvor mange masker, der skulle gå fra til forstykket? For nu har jeg da lige glemt at tage opskriften frem. Så. Ellers så må vi bare slumme den lidt. Det er 42, vi har, ikke? Uha, hvis der var nogen, der kunne regne ud for mig. Vi har 42 masker. Vi sætter 6 masker i hvil, og så lige dele det i 2. Fordi så kan jeg læse kommentarer imens. Og så skriv det i kommentarer, for jeg er sikker på, at der er nogen, der er super gode til det der hovedregning her. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 19, siger Jette. Tak, Jette. Jeg vidste, der kommer alle de hurtige. Og Trine, hun siger 18. 18. 18. Typ, typ, typ. Godt. Jeg tager 18, så. Godt. Se her, når jeg har fået sat nogle masker på pinden her, så trækker jeg i min snor. Sådan der. Godt. Og Trine, hun kom med det helt lange regnestykke her. Tak. Tak, tak. Jette, hun stemmer med. Tak. Sådan, altså tæller vi lige igen, hvor mange jeg har, for jeg har glemt det allerede, fordi jeg skulle sidde her og se med. 2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, 6. Se, hvis den sådan nærmest kommer herned, når man stadigvæk har snoren på, så hiver man bare lidt op i snoren, så kommer masken frem igen.
syp, syp. Og igen, så tænker jeg ikke over, hvordan masken den skal ligge på pinden. Nu handler det bare om at få dem op på pinden. Jeg kan jo altid strikke dem ret eller drejet, hvis det er sådan der. Så har jeg trukket snoren igennem. Godt. Og så skal jeg jo lige have tre mere i hvile. Og så skal jeg huske, hvis jeg går i gang med at sætte resten af maskerne på, så skal jeg ikke det ærmet, der skal på. Hej Katja. Faldt du fra, eller er du lige sprunget til? Sådan der. Og nu er det jo noget værre at fniller sig med, fordi det er en lille sweater. Men på en stor sweater, der kan det godt betale sig at være lidt omhyggelig med det her. Med ligesom at få det ordnet. Jeg kan rigtig godt lide at enten have ærmer og sådan noget vildende på en wire, eller på en snor som her. Og prøv nu at se. Her på den her, så er det... Nu skal jeg lige se, hvad er det for noget, der hænger her. Nå, det var fordi, jeg skulle tage et pænt billede til Instagram. Sådan der. De her tre masker her, de skal stadigvæk være i hvil. Så gør jeg lige sådan der. Syp. Så kan jeg ikke lige binde den samme type knude, som jeg gjorde før, for jeg genbruger garnet her, men det er okay. Og så var jeg tæt på at binde den forkerte. Bum, det er de her tre. Det var endnu værre. Det var en endnu mindre stykke garn. Sådan. Normalt, når jeg bare har så få masker her, så bruger jeg sådan enten sådan en sikkerhedsnål, eller en maskemarkør. Din datter synes ikke, hun skulle i seng. Nej, min hun har heldigvis glemt at sove til middag, så hun gik direkte i brædderne. Men det kunne også have gået den anden vej. Så sætter jeg de her masker på her. Og prøv at se, det jeg gør nu, det er, at jeg tager sådan cirka 4, 5 og 6. Cirka halvdelen. Nu kan jeg ikke huske, hvor mange jeg har på ærmerne. Men jeg kan huske, at jeg startede med 12, og så har jeg lukket nogle af. Så det er nok meget godt. Og jeg tror faktisk også, at jeg kommer til at lave for mange masker på de her ærmer her, fordi jeg har siddet og lavet dem. Mens jeg også har lavet noget andet. Sådan der. Ja, men vi er mange, der drømmer om børn, der vil sove. Ikke? Og prøv at se her, der har jeg faktisk en maske mere, der hænger her. Hvis jeg lige hiver lidt op her, prøv at se, der kommer den frem. Bip, bip. Tak. Swip. Og så kan jeg trække tråden igennem her. Og så 2, 4, 6, 7, 8. Jeg fører lige en maske mere herom. Sådan der. Bip. Sådan. Prøv at lægge mærke til, hvad det er, jeg gør nu. Jeg laver magic loop ude på mit arm. Så det er en rigtig god idé, hvis man ikke kender magic loop helt, eller ikke er så gode venner med den. Så det her, det er altså et sted, hvor den er rigtig god, synes jeg. Bup. Jeg skal lade være med at prøve at fange gennem kameraet. Jeg er nødt til at kigge rundt om. Og så sætter jeg lige de her på. Bup, bup, bup. Hvis det var en stor sweater, så ville min masker her højst sandsynligt bare hænge på en wire, fordi jeg har mange udskiftelige pinde, og jeg køber tit ekstra wire. Altså, jeg har et stort forbrug af wire. Og det samme ville ærmerne nok også.
Bare vent til de bliver teenager, så sover de for hele tiden, eller sidder foran skærmen. Præcis. Prøv at høre her. Som forældre, så tror jeg bare, at det er ens lod i livet, det er, at ja, hvis det ikke er det ene, så er det sgu det andet. Og dengang, da vi var børn, der var det altså anderledes. Det var det. Det kan jeg godt sige dig. Der kunne man ikke bare sidde og se Mikis Klubhus, når man kom hjem. Det kunne man altså ikke. Jeg kunne ikke, for vi havde ikke ret mange tv-kanaler. Det var der nok nogen, der havde. Nu er den her ikke super lang til Magic Loop, men den viser princippet meget godt, ikke? Så har man Magic Loop herude. Og det samme skal jeg så have herover. Nu ser jeg lige her. Godt. Jeg har i hvert fald lige sådan en her, jeg lige kan sætte. Den her, den er dårlig at sætte masker i hvile på, skal jeg hilse at sige. Det har jeg prøvet. Sådan der. Så har jeg den her til, at jeg lige kan hive min loop igen. Hvis det er, at jeg får den strammet til. Og så er det de her tre masker her, der skulle på pinden. Syp. Den eneste ulempe for mig ved, at jeg har vendt telefonen sådan her, det er faktisk, at jeg indimellem kan mærke, at jeg er lige ved at tippe jer. Så det håber jeg altså ikke, det kommer til at ske. Sådan der. Små fedtknuder, der bliver bundet her. Der er helt 100% vil gå op, hvis man ikke passer på undervejs. Og så er det de sidste her. Og kender I det? Nå, jamen det gør alle jo, fordi det tror jeg alle forældre, de kender det her. Man kan bare høre noget af det, man siger. Det har man hørt, da man var barn. Nogle andre voksne sige til en. To, fire, seks, syv. Sådan der. Slow knitting, det er mit yndlings, det er godt. Nogle gange, så kan jeg godt nå at blive sådan helt stresset over, at jeg ikke kan spole, men så kommer jeg også samtidig med i tanke om, at det er det her med, at det går lidt langsomt, at det nogle gange er det, der faktisk gør, at man fanger nogle ting, man måske ikke altid fanger på de små videoer, jeg har på min YouTube-kanal, der jo er korte. Og jeg glæder mig heller ikke til lejre, hun sagde i byen. Puha. Og drikker så fuld og alt det der. Og går med drengen. Alt det, som der er helt almindeligt og helt sundt at gøre. Det glæder jeg mig ikke til. Godt. Sådan der. Så har jeg det hele her som sådan en magic loop med en lykke i hver ende. Nu er jeg jo hæftet mine ender, så det kan være svært at forestille sig, hvor man var. Men hvis man har skilt det hele ad sådan her, skal til at sætte garnet til nu her, så bestemmer man fuldstændig selv, hvor ens omgangsstart skal være. Så jeg gør lige sådan her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så vil jeg faktisk have nu, at min omgangsstart, den skal være midt bag. Og nu må I ikke blive med sådan i vel. Det. Prøv lige at se min nye maske, man kører. Yes. Jeg så strikkebingo, eller bango, eller hvad det nu hed, over hos Asli. Og så var der jo nogle præmier med, og jeg vandt ikke nogen af dem, skal jeg skynde mig at sige. Jeg har sponseret nogle af dem, og en af jer, der er med her, også en vinder. Derfra af. Så der er i hvert fald en anden end mig, der har set det. Men jeg måtte bare, da jeg så dem her, jeg måtte jo bare eje dem. Så. Når jeg skal sætte nyt garn til, så vil jeg gerne have dig nok til at hæfte ender med. Og det ved jeg jo altid, der er, hvis jeg har viklet 5 gange rundt om den frække finger. Det er sådan en lille dum trick. Godt. Nu skal jeg have mit ærme ned her, for det er jo det her, der er det træls, ikke? Nu kan jeg se, hvad det var, der gik galt her. Ud på igen. Vi skal have magic loopet den. Den var lige røget ned her. Sådan. Og så den anden del, den skal derover. Godt. Så er vi klar. Og jeg har rykket min omgangsstart ind midt bag. Så det kan man godt. For så kunne jeg nemlig for eksempel finde på, hvis den her, den sjovt nok lige passer Lejas dukke. Så forestiller jeg mig, at hun skal have den, og så er jeg nødt til at strikke med slis bag. Lone, det var mig! Ej, hvor godt!
Så. Hvorfor jeg vælger at starte midt bag? Det gør jeg lige netop nu her, fordi hvis Lejas dukke skulle have den, så skal der slis i nakken, fordi hun har sådan et kæmpe stort hoved. Så derfor. Og min maske må køre. Jeg har faktisk gemt denne her, og nu er jeg spændt på, om den kan ses. Hun hedder sådan her på Instagram. Trinity, og hun hedder jo Trine. Så, og prøv at se her. Så kan man lige se her, jeg har købt den. Trinity. Så Trinity. Trinity, hvis man har set Matrix. Det har jeg, så det forestiller mig, hun også har. Sådan der. Se, nu kommer jeg herhen til mit hak, og så tænker jeg lige, når jeg kigger ned på mit strik, er det en maske? Nej, det var det ikke. Det var bare en lang maske. Men prøv lige at se her. Der er ikke noget her, der er fast. Der er ikke noget, der er stramt. Er det ikke genialt? Men det kræver en magic loop ude på ærmerne. Det kunne jeg også bare have skrevet i en kommentar. Det kunne også have været mit svar til Mette. Men nu røg min maske mig køre af, fordi nu var den ikke nødvendig mere. Altså den der på ærmet. Men i stedet for, så valgte jeg faktisk at sige, at det vil jeg rigtig gerne vise, fordi det har jeg ikke vist før i medlemsklubben. Og jeg har heller ikke en video. Vil du altid starte på midten? Jeg starter tit bag ved det ene ærme. Sådan så, at omgangstarten, den er omme i nakken. Men bag ved det ærme. Det er kun midt bag, hvis jeg skal have en slis. Sådan der. Og med Magic Loop, der er det en god idé lige at presse det her sammen, ved I nok, så man ikke får stiger. Og igen, strik to masker. Stram til, så får man strammet den der lange der, der giver stiger. Præcis samme problematik, som der var i ribben. Sådan her. Godt. På den her måde her, der har jeg jo, fordi jeg har sat det hele til at klippe fra, sådan, og så har jeg en masse ender, der skal hæftes, men det gør jo ikke noget, vel? Det kan man jo hurtigt klare. Så jeg havde hæftet ender på min strikprøve også. Jeg kan godt lide at hæfte ender. Jeg har også hæftet ender nede i bunden på den her. For jeg kan godt lide at gøre det lidt undervejs. Og så gør det jo heller ikke dårligere, at jeg har fået de her pæne, pæne trænål her. De duer ikke til alt. De duer kun til tyk garn. Fordi du kan ikke sy igennem tynd garn. Men de er gode til at lave syde aflukninger med. Og de er gode til at hæfte ender med i tyk garn. Sådan her. Jeg strikker bare lige om til min omgangsstart, så får I ikke mere på den her. Det var bare for at vise, hvor super, super let det er. Henriette Hall, ser du med her til aften? Jeg har ikke set dit skønne ansigt. For jeg har lidt til dig. Sådan der. Se, nu kommer ærmet her. Og prøv at se, hvordan jeg ligesom sørger for at holde det her tæt herover også i loopen. Her der kan man også gøre sig selv den tjeneste, når man lige har strikket en maske eller to på den nye stykke her, så strammer man lige lidt til for at undgå for stor overgang. Og alt det garn, der hænger der, det hæfter jeg ikke ind med at strikke hæfte. Det kunne jeg sagtens gøre i det her garn, for det vil ikke blive at se. Men der er det simpelthen hænge, for jeg skal bruge noget til at sy sammen under ærmer med. Og så vil jeg også gerne gemme lidt, hvis der nu skulle opstå et af de der berømte huller ved siden af ærmerne. Og det kan der gøre, uanset hvor godt man kan samle masker op og gøre alt muligt. Og det var inden man strikker ned fra eller op fra. Så kan de der huller der også i ens montering komme, fordi det, at vi strikker flere forskellige veje. Altså ærmerne bliver sat til kroppen, og når man syr sammen hernede, så kommer det hele lidt fra. Lidt forskellige steder fra, og det er derfor det kommer. Så derfor så gemmer jeg simpelthen mine ender til, at jeg ligesom kan overskue og sy sammen. Og det kan jeg godt finde på at gøre, inden jeg er færdig med at strikke hals, altså sy sammen der under ærmerne. Og så snart jeg ved, at der ikke er nogen huller, så hæfter jeg mine ender. For så har jeg ikke brug for ekstra garn. Så, hvad så Mette, hvad har I nu gang i? Det prøver jeg lige næste gang, så skal jeg lige tjekke, om det bliver den her version eller Mettes idé. Hvad der passer bedst til dit temperament. Mette, hvad var Mettes idé? Se, jeg har strikket lige to masker her for blusen, efter jeg har sat ærmet til her, og så strammer jeg lige til, sådan så at den snor, der hænger her, den ligesom bliver strammet op. Sådan der. Goodie. Så du tænker på at prøve det på den rosa Marius. Okay.
Så det er altså tricket her med magic loop, når man har sat til. I kan også se, der var bare slet ingenting, der var stramt overhovedet.